Hej til YouTube, og velkommen til en ny video, hvor vi i dag spiller Euro Truck Simulator sammen med Jens og Rasmus. Yay! Så. Dip. Og vi holder på rad række, men lad os bare køre. Er I alle sammen med? Ja. Der er jo lige rødt lys og venter lige. Det var elevator. Det musik her. Elevatormusik. Den her sang har måske copyright. Har den? Nej, det ved jeg ikke. Det er ikke det. Jamen. Det har den ikke, fordi hvorfor bruger folk den så? Hvor lang tid skal vi lige vente på det her røde lys? Er lige med Skrald. Hey, vi har været i Duisburg. Duisburg. Hallo, kom nu røde lys. Okay, lige når jeg siger det, så starter. Kom nu, rød lys. If you say some of it, you'll have a second floor. Nu kan vi køre i begge vejsteder, ting. Vognbane. Ja, vognbane. Eller Nu må man også køre hurtigere. Meget hurtigere. 80. Nu kan vi bare blæse igennem. Men det er ikke den bedste, truck vi har lige nu. Nej, man kan få meget bedre trucks på et tidspunkt. Men det er alt sammen about that level, dog. Og sorry, hvis der I kan høre mit pedaler, fordi det er rimelig skrald. Hallo, der, Jens, du må ikke køre i anden vognbane, når du skal dreje. Hey. Jamen, så kører du ind i os andre. Jens, han ved bare ikke reglerne. Jeg er fucking lige med glad med loven. Ja, altså det kan også godt lige, du får ikke bøder af det i spillet. Men det er bare, hvis der er ret, at han nu skal dreje ind, så drejer du over, så kører I jeg overhælder dig på et tidspunkt. Det ved jeg godt. But I'm just trying to creep up. Smerte i min venstre side. Det er ligesom Max. Det er ligesom Max i Farming, kan du godt forstå? dreng, der kommer en modkørende, dreng. Gør der? Ja, jeg kører, Husk at En modkørende jeg dytter. Hello. Han sagde hello. Han siger hello. Hello. Hello guys. Hello. Jeg dytter af ham for sådan at sige hello. Hello. Lol, hello. Hello. Okay, man må ikke dreje ind her, så derfor skal vi lige køre lidt længere fremad. Jens. Jeg tror Jens han drejede lidt for sent. Nej, det er fordi Mads var der. Jamen, altså, jeg kan gå for det. Jeg kører bare efter det, man skal. Sådan her. Fuck, jeg kører langsommere. Let's go, buddy. Kører du ikke også fucking langsomt, Rasmus? I må køre 80. Vi må... Yes, må man køre 80? Ja, jeg kører bare 80 sådan. Yes. Jamen så kan vi alle sammen måske sætte den op på, du ved, sådan normal fart, du ved, sådan hvor den bare holder det på det. Ja, er det sådan gør der- jeg. Hvordan sætter man det til? Det er bare Se. se. Okay, vi skal runde op. Men hvis, men bare 80. Men Jens, hvis det er, at du er på 80, og du så trykker C, og du så bruger dine egne pedaler, ikke også, så slår den det fra. På C på dit tastatur. Jamen, det duer ikke. Jo, du gør. Holy shit. Du skal bare... Jens, du slingrer.
over den anden, over den anden vognbane. Shit. Men hvad, Jens, hvor er du henne? Jeg kommer lidt bagud. Hey, der kommer en anden dude. Kom foran os, der er 2 dudes. De skal... Hey, der kommer en tredje dude. Fandt så han lige? Snakker de? Ja, de snakkede. De vidste i den samme. Nej, de er i. Er de? Tror du? Kan du gøre det sådan noget? Jo, de er i den samme. Er de i samme gruppe? Er de i samme gruppe? Ja. Jens, kommer du? Okay, guys, på et tidspunkt, der skal vi til højre. Ja. Og guys, jeg venter på jer, hvis jeg kommer først ned eller sådan noget. Venter jeg bare på jer. Du skal ikke vente på noget. Vi venter, prøv lige at vente, Rasmus. Jeg tror, vi skal lige vente på Jens, fordi jeg tror faktisk, han er lidt langt bagud. Okay, han kommer nu. Kan vi så bare videre? Nej, du venter bare lige. Jeg kører bare. Fordi Jens han kommer nu bag ved mig. Men husk, guys, vi skal holde den inden for 80 år. Ja, okay. Ja, Rasmus, bare start med at køre nu. Okay, der er rødt lys, ja, så er der grønt. Så skal vi nemlig få... Så skal vi få fingeren ud. Bare lige ud. Det der med at bare køre 80, drenge, I skal bare køre. Men Det er det lige meget med det der bare køre 80 shit. ja, men det var fordi før, der var vi på sådan en mere lige motorvej. Lige nu, Vi holder den. ja, det var fordi, at hvis der de bare kører hele tiden. Rasmus, du kører midt ude på vejen. Jeg kører inden for vejbanen. Nej, du kørte midt ude på vejen lige der. Det gjorde han ikke med mig. Det er Volvo, der kører forbi der. Det er Volvo. Skud ud til Volvo. Oh shit. Nej, nu må man kun køre 60 sådan cirka. Eller 50. Ja, 50. Men hvorfor måtte vi egentlig ikke køre en, du ved, sådan 110 ude på det andet sted? Det måtte vi også godt. Den kunne bare ikke. Hallo, Rasmus, det der med at køre. Altså. Jamen, jeg venter bare på jer. Jamen, så venter du på Jens også. Ja, selvfølgelig. Fordi ellers så tror jeg, at vi egentlig også kører sammen, hvis der du bare drejer. Jeg skulle også vente på. Ja. Lige ud, Jens. Eller nej, ikke lige ud, ven. Right. Højre. Det går godt. Jeg kan ikke sproget. Oh, Jesus, Jens! Ja, Jens han er stok. Ej, hvad? Eller han er ikke ligefrem stok, han har straightened it out, men... Han kom til at køre lidt for meget til højre, han kom til at køre til højre for tidligt, så... Okay, jeg Du skal ikke overhælde. Jeg overhælder heller ikke. I might just wait here. Nå, så du venter på... Ja, Jens han... Ja, men det var... Han drejer til højre lidt for tidligt. Okay, det er herinde. Jens, du er så heldig. Nej, det er fordi du hele tiden bremser plus. Ja, jamen jeg bliver jo nødt til det. Altså, hvad mener du med... Jeg kan jo ikke gøre det, så det ikke er pludselig. Okay, så snart vi er derinde, så er det lige meget med, hvis vi crasher ind i hinanden. It doesn't matter. Jamen, man kan ikke crash ind i hinanden. Fordi det er non-collision. Yeah. And you have entered non-collision. Fremragende. Jeg fik... Det kom bogstaveligt talt lige før. Lige før jeg var ved at crash ind i Jens, der kom det. Men den har crashed. Hvad er det ham, der han skriver i chatten? Tesla. Tesla! Det er en bil. Jeg elsker Tesla, man. De er fucking awesome. Jeg elsker Tesla, man. Nu er det bare lige det, at de kun kan køre... Skud til Tesla. Stop. Hvad er det for en lyd i baggrunden? Sådan der. Lol, jeg kunne til at bakke ind på den her. Hashtag shoutout. Hvad fanden laver Jens? Hvor er det du parkerer hen, Jens? Jens? Jens?
What? Hvad er det for nogle squeaky sounds, der er i baggrunden? Der er sådan noget... Jamen, det er pedalerne. Det er det også ved mig. Kan I ikke hvorfor, altså, Ram, hvorfor du ikke bare kører ind over den? Hvorfor begynder du at bakke og sådan noget? Det er jo fordi, jeg kørte forkert ind over den. Sådan der. Trailer er klar til afløsning. Men nu, Palle dreng, kan I ikke også se min? Fremragende. Blip, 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 blip. Sådan der. Så har jeg sat den af. Skud ud. Skud ud til Vape Nation. Nej, jeg kommer til at køre for rødt. Nej, Wait, jeg så det ikke. Kører du bare frit nu, eller? Ja, men vi kører til Euro Goodies. Kan vi over til Euro Goody Gumdrops? Okay, jeg kører også derover. Lol, der var en der... Hvad laver han? Ham der... Han kører til Euro Goodies, dreng. Ja, Der er en eller anden, som der... Jeg vil lige være crash ind i. Er det fordi, han kørte sådan mega dårligt? Nå, det var fordi, det var fordi han havde store anhænger. Der er en drenge, der er rødt. Ja, jeg kommer til at køre over der for rødt. Jesus. Men I skal bare lige fortælle mig, hvad det er, hvor der I kører hen. Når I er herover ved mig. Fordi det er ikke de samme steder altid jo. LOL no. De blokker det. Ja, netop det var også det, som det var da det var ved mig. Men måske kan vi godt lige... Hold dreng, pas på dreng. Han bakker ham der. Ja, og dreng ved mig ikke også. Dreng ved mig, så er det fra Osnabrück til Hamburg, og Osnabrück til Köln. Hvad er det ved dig, Jens? Insert collision, non-collision mode. Jens, hvad er det? Jeg har også en masse. Til hvad? Hamburg? Fabler han op. Jeg har også til Hamburg. Okay. Hvor har du, Rasmus? Jamen, jeg kan ikke komme derind endnu. Sådan Okay. der. Har du... Jeg kan køre til Amsterdam og Køln. Okay, kan du også køre til Köln, Jens? Köln, det ligger helt... Amsterdam, hvor ligger det henne? Det ligger i Holland. Ej, det ligger helt... Oh my god. Ey Jungs, zijn jullie aan mij of Rusland? Scheiße. Hvad snakker... Scheisse? Han sagde lort. Jeg hørte scheisse. Han sagde lort. Det ved jeg. Altså, jeg kan køre til... Jamen Jens, altså... Har du taget jobbet, Jens? Nej, jeg kan køre til Disburg. Disburg? Jamen vi tager ikke her, fordi vi kan ikke alle tre køre det samme sted hen. Jo, vi kører bare Audi, guys. Det er drengen, min mor kom lige ind med en togstik. Zijn jullie aan mij of doen jullie misschien iets aan Lol. Ikke nej. Den måde, han snakker, det var Audi. aan mij? Ah, vej? Der var I. Nej, jeg vil ønske, jeg kunne snakke. Jeg vil ønske, at jeg bare kunne sige sådan, shut the fuck up. Aan mij? Ik hou Der vej? Hvad er det, han fabler om? Jeg kan ikke høre ham. Eller jeg kan godt høre ham, men jeg ved ikke, hvad fanden det er, han fabler om. I kører, drenge, I skal ind til det, der hedder... jeg skal lige finde ud af, hvad der overhovedet hedder. Seaplan. Ja, det er Seaplane. Kør til Seaplane, dreng. Ja, let's go, brothers. Ja, og imens så er jeg bare lige inde og ændre noget grafik. YOLO! Okay, der er rødt lys ind. Jeg kører 75. Ved du hvad, nu blæser jeg bare igennem det, in this mother. Prøv at se, de to, de holder bare stille. Er der nogen, der holder stille? Nå, det er nok fordi, han er rødt lys, og hans ven, han venter på ham. Ja, det kan... Han snakker. Hello, my friend. Det er de der fyre som før. Hvad fuck laver han? Jeg har set ham der Luking Co. før. Jeg har set ham der Luking. Hvad laver han? Hvad laver han? Jeg bliver nødt til at vente. Hvad laver han? Ja, fuck it. Jeg har ikke tid til at stoppe sådan. Ved du hvad, nu fuck it. Nu kører jeg sgu bare. Hvad kæft, det er... Han kører den forkerte side, seriøst. Ja. Og så begynder han at dytte mig. Der kommer en anden en. Hvad sker der? Se, han kørte ud i grøften. Ja. Okay. Lol. Hey, I got through. Han dytter af mig. Ja, han skal bare, Jens, bare lave en god overhaling. Jeg kører bare ind i ham.
Jens, vi skal altså lige passe lige på. Jeg skal ud i grøften. Nej, Jens! Nej, Jens! Hvor er du, Jens? Er du lige bag ved mig? Ja, hvor er Rasmus? Det er mig. Nej, Nope, det er Jens. Nej, Ej, han kører. Fudge! Ja, GG. Jens, du kørte... Du var... Skade 2%. Hallo, dreng, kør i det samme spor. Rasmus, du spærrer for de andre. Jens, kør. Rasmus, kør ind i det spor som også, fordi nu er der en, der gerne vil overhale. Sådan der er en, der vil på samme spor. Jens, bare blok for ham, der er den røde. Eller Jamen, det... altså, der kommer en fra den anden side også. Hvad fuck laver folk? Seriøst, den... XD. Den dude sad seriøst lige for, at jeg blev skadet. Dreng, hvad er I skadet lige nu? 2%. Jeg har skadet 6% på min lastbil og 5 på min vogn. Jeg har skadet Min 9% på min lastbil. Jeg Ni- har skadet 9% på min lastbil. Ja, men så må vi altså lige til at tænke lidt over. Men altså, jeg havde set ham, der han holdt der. Jeg tænkte bare ikke, han ville blive ved med at køre frem, fordi jeg holdt... Altså, jeg havde begyndt at bremse. Så Det- begyndte det- ham der med Volvoen. Det er seriøst, de her fyre, vi kører ved siden af. Det er bare... Lul! Ham der ikke har noget last, han hamrede lige ind i siden. What? Okay. Så jeg tager det ikke op, og så kører den videre. Gør det med. Han mistede ekstremt meget fart, jeg kom sådan om. XD. Jeg dydler lige af ham, det ved jeg ikke, om I kan høre. Jamen, det er ham som der fik mig skadet 6%. Eller det er jo ikke så meget ham, han holdt bare, eller han kørte i den forkerte vognbane. Det er ham. Dreng, der er rødt lys, dreng, der er rødt lys. Jeg har fået... Det er ham der med, det er ham der i den der turkise, blå og pink striber, der sørger for, at jeg blev skadet. Ja, jeg venter lige på jer. 2%. Det er ham der kører i den røde, ikke også? Som en af jer holder ved siden af. Jeg kan ikke se hvem. Jeg tror, det er Jens. Jens fik du en bøde? Hallo, dreng. Ham der den røde, I kører ved siden af, ikke også? Det er ham, som jeg blev skadet af, fordi han kørte i den forkerte vognbane. Han kører væk fra os. Yes. Jeg gør lige... Wow. Holy shit, det var close. What? Han der polakkeren med det der paint. Var det ham? Ja, han blæste igennem, han kiggede engang. Han blæste bare uden læs, bare kørte sådan 130. Dem udenfra, de blæser bare igennem. Seriøst? Okay, godt guys, vi er snart i land. Køln. Vi er snart i Køln. Eller det er vi. Vi er i Køln nu. Vi har snart vores kølle i Køln. Godt, dreng. Nu er vi i Køln. Nu er vi i Køln. You have entered into the city. Og nu kan vi max køre 60. Nej, 50. Pas på, dreng. Pas på, jeg bremser. Jamen, den lader ikke min truck køre over 60. Det lader den ikke gøre. Det gør den heller ikke med mig. Rasmus, Det er noget, jeg ved ikke, om det er noget truck har gjort. der er en, der gerne vil ud. Rasmus, du må ikke køre længere fremad. Han vil gerne ud ham der. Ja, Okay. Jeg bakker. Den der. Hvordan dytter man egentlig? Dytter, det er bare på den der i knappen på det midten af dit dythorn. Eller på dit ret. Var det ikke det, du puttede den til, jo? Nej. Var det ikke? Nej. Så har du ikke sådan ret midt på dit ret. Fuck, der er rødt lys. Jamen, så bare gå ind på indstillingerne og gør det der. Nej, men det er sådan en mod. Der står mode. Ja, det ved jeg godt. Nej, men det, altså, du skal... altså indstillinger, og så det der til taster og knapper. Og så finder du det der horn, og så... Så trykker jeg bare på den. Ja, trykker du bare på... Fuck! What? Jeg er bugget! Det var det, der skete for mig. Jeg kørte for tæt på hegnet. Pas på, Jens. Shit, Jens! Okay. Hvad for en by var den rettet i? Rasmus, du skal dreje her, Rasmus. Mads, jeg lever livet farligt.